Jeg er Kasper Tofte, og jeg står her på Frederiksværk Gymnasium med HF. Jeg vil nu gå indenfor og stille nogle elever og lærere nogle spørgsmål omkring, hvad de har indflydelse på skolen, og hvad skolen kan tilbyde nykommende elever. Lad os gå indenfor. Hvorfor valgte I at tage udlands på Frederiksværk med HF? Jamen, jeg valgte det, fordi at der er kommet den nye reform på HF, hvor man kan vælge medielinje og bagpakke og alt det der. Og så kunne jeg godt være inde og lave sådan noget film og redigere film og klippe film. Så jeg var først startet på skolen på Konor i Hillerød, US. Det var ikke lige mig, så jeg gjorde HF, det var med mig, fordi der var lidt kortere dage og lidt bedre venner heroppe. Hvad kan I så godt lide med gymnasiet her? Det vil jeg nok sige, at man kender de fleste, der går her, fordi det er omkring, man bor. Og så ja, at der er ikke så langt hjem hjemmefra, så det passer meget fint. Det skulle lige være her. Det er det samme, så der er også gode fester og gode lærere. Hvad er der så særligt ved Frederiksværk Gymnasium her? Jeg ved ikke, om der er noget særligt. Altså, så skulle det være, altså, der er så mange, man kender. Og det ligger så tæt på. Men hej, Bia. Nu er jeg fanget derude på en af gangen her på gymnasiet. Hvorfor valgte du at tage din uddannelse på FBGH? Det gjorde jeg, fordi at det var bare det mest åbenlige valg for mig. Og ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg vil bagefter. Så det skaber mange åbne muligheder. Jamen, hvad synes du så, der er specielt? Jamen, man får nogle nye tanker på det hele, f.eks. med psykologi, som man har nu. Så jeg synes, at det er begyndt at blive spændende. Så kan det være, at det åbner mulighed for at være ved bagefter. Ja. Hvad laver du i for skole efter pausen? Altså, pausen, der går jeg altid ud og får min faste duermål på Team Burger. Og så efter skolen, så går jeg bare hjem og hygger mig. Og prøver at få lavet nogle opgaver. Ja, det er fantastisk. Jeg siger mange tak, Bia. Hvilke nogle linjer har du valgt at tage her? Jeg er på den kunstneriske studieretning, så jeg har musik på A-niveau og engelsk, og så har jeg biologi på B-niveau, og så har jeg tilvalgt spansk på A-niveau. Hold da. Hvad laver du så efter skole og i pauserne? Der arbejder jeg, og så går jeg til sang og spiller af noget musik. Har du så tid til at lave lektier, selvom du arbejder og går til sang og spiller musik? Nej. Nej. Hej Johnny. Som du som rektor her på Frederiksværk Gymnasium og HF, må du kunne give nogle rimelig gode og fornuftige svar til nogle af de spørgsmål, jeg kommer med til dig. Ja. Hvad er din drivkraft som rektor? Ja, fordi jeg synes, at det er spændende at arbejde på et gymnasium, og det er spændende at få den her lidt mærkelige verden til at hænge sammen, være med til at få den til at hænge sammen. Så synes jeg også, det er ekstremt spændende og godt at arbejde med unge mennesker og hjælpe dem med, ikke at hjælpe dem, men at gøre noget for, at de kan komme videre i deres liv, kan man sige. Ja. Hvad synes du så er det bedste ved skolen? Udover den skønne elever selvfølgelig. Ja, men så har du selv sagt en del af det. Altså det er jo det der med ustandsligt at blive provokeret på eller udfordret på og skal forholde sig til, at man kan være de unge mennesker, der hele tiden forandrer sig fra år til år og bliver anderledes. Altså det er ufatteligt at se sådan en udvikling. Du er jo i elevrådet jo. Ja, det er. Jeg har nogle spørgsmål til dig. Hvad er elevrådets primære opgave? Jamen det er at gøre skolen mere attraktiv og bedre for eleverne. Hvordan bedre for eleverne? Altså, hvad skal der til? Det er for eksempel, hvis eleverne gerne vil have et eller andet her på kantinen, så tager vi det op i elevrådet. Og så tager vi det videre op til skolebestyrelsen. Hvad har elevrådet opnået gennem den tid, I har været en del af det? Altså, vi har fået et hyggerum. Og vi er stadig i gang med at lave det, hvor fjollebillederne fra sidste års eleverne kommer ned og hænge, ja. Og man kan være og hygge. Hvad er det bedste ved skolen? Det bedste ved skolen? Ja. Jamen, det vil jeg helt klart sige er kantinen og den dejlige mad, der er der. Hej Mia, du er jo en del af årets musical. Hvorfor valgte du at blive en del af årets musical? Jamen, jeg valgte at være med, fordi det er ligesom den fedeste tid på året, hvor man møder en masse nye mennesker på tværs af årgangene, og så det var bare super fedt. Ja. Hvilken rolle spiller du i musicalen? Jamen, jeg havde ikke nogen rolle, men jeg var med i koret.
Jeg har nu været rundt på Frederiksværk Gymnasium og HF og interviewet elever samt lærere omkring en masse spørgsmål om skolen osv. Og jeg er faktisk blevet en del klogere. Så vil jeg sige tak for nu.